Så er vi ved galleriet. Klokken er 20:08. Og her er bandet, Kavre, med sin kassebas. Dag. Sin... Hej. Ja. Nå, taler. Jau, jau. Ja, ja, ja. Så er han med mikrofonstativ. Ja. Så spiller sådan noget. Tonelægget. Ja, det bliver fandme fedt. Så vi glæder os. Don't you know?